Hej, jeg har været uheldig at få lus i min plante, som står i vindueskarmen, så jeg vil gerne lige vise jer, hvordan jeg klarer det problem. Jeg har lavet en plade, hvor jeg har klippet et hak i. Her har jeg brugt en underskål. Man kan bruge så meget vandet, købebark, hvad som helst. Jeg sætter forsigtigt pladen ind over plantens stængel og sætter fingeren for hullet her, så der er helt lukket af, så lusen ikke kan ryge ned i jorden. Så tænder jeg for min bruser lunken vand. Jeg skruer helt op, så der er godt med spul på. Så vender jeg planten på hovedet, og så begynder jeg bare at skylle. Og her skal man være grundig, så man er sikker på at få alle lusen skyllet af. Når jeg så har skyllet på undersiden lidt hele vejen rundt, så skyller jeg direkte op i topskuldene. Der sidder lusen også og gemmer sig. På den her måde kan jeg holde mine planter lusefri. Det kan godt ske, at den skal have et skyld mere om et par dage. Men stort set så kan jeg løse problemet med lus på den her simple måde med lunken vand. Godt råd for god time. Hej.